Vi har fået start med 49 banen. Det er Torvejsbygge på Lugano. Jo. I skal starte med 50. Springer du også, eller har du eller hvad hedder? Og på opgangen skal starte med 51. Karl, men Karl vil holde sig klar. Var det nemt at komme af med så? Hvad er planen smagt på? Jeg står lige og skal forhandle om en hest, og jeg mener det er sådan, at man er nede mod en god hest. Og jeg siger så, at jeg siger så, at så siger jeg så, men hvor langt er vi på 50.000, så siger jeg, at jeg skal sætte nogle tal foran. Så spørger jeg så, at hvis jeg det tal, vi skal foran, det er mere ikke en rolle, så må den jo være mere nede. Hvordan er det, du snakker om min hest? Ja. Så skal du bare sige, at han kan holde. Ja, det er det. Ja, det er også det. Ja. Og der skal ud. Og der er ja, og der skal ud og rejse, så han skal andre plads hesten her det næste. Ja, jeg vil ikke tid med at sidde ud og rejse. Ja. Du har jo ikke råd til det. Det er det, der er galt. Ja, det er det.